Ja. Ja. Er der nogen, der skal hen her, eller hvad? Nej. Der er med over med køen. Jeg kan godt huske ham. Ja. Han var også et videre over varen, ikke? Hvad det? Til sidst i karrieren. Hvad var det? Han var assistenttræner ude i HVK i det sidste år. Okay.